måder, man kan gøre det til den energi, det jeg har at give af, så nogle gange så lidt mere op, og jeg holder rigtig meget fisk i det. Jeg er meget ambitiøs, meget ambitiøs fodboldspiller, og jeg har lyst til at prøve at se, hvad tingene kan række. Hvad er det, der driver dig? Det er selvfølgelig først og fremmest passion for det hele, og det med at gøre noget med dansk, og gøre noget, jeg har drømt om, og det er det, jeg skal. Så det er ikke også godt, jeg elsker det, jeg gør. Så har jeg måske lige jeg ser skåret eller lille, men det er i hvert fald konkurrence, hvor jeg elsker at se, hvor langt jeg presser mig selv. Jeg ser mig selv som min største modstander, så på den måde, så kan jeg rigtig godt lide at se, hvor langt jeg presser mig selv. Nu har du fået prisen i aften, når vi står her om et år. Er det så også dig, der står klar med? Det ved jeg ikke. Det er ikke det, der er det vigtigste. Det, der er det vigtigste, det er, at de hold, jeg spiller på, de har fået resultat. Dem, der vinder prisen, det er sådan, at de har små detaljer. Meget det er det, jeg spiller på, det er det, jeg spiller på.